Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi simpelthen åbne nogle pakker og tale om noget specielt. Fordi, som nok nogen af jer ved, så det er jo Guldtuben, som kommer til Danmark, hvor de danske YouTubere, de kan blive nomineret. Så hvis I vil, så stem på mig. Lol, se, det er min account. Og her til sidste videoen, der kommer vi nok til at lave en clubtur. Ja, og jeg laver den her video på dansk, fordi det er lidt dumt at lave det her på engelsk, fordi Guldtuben, Robben Info. Ikke dårligt. Hvad var det? Hvad var det? Jeg vil gerne se, hvad det var. Må jeg se. Okay, Daniel Alves info. Jeg accepterer det. Det er okay. Det er okay. 85. Gør. En grøn. Det havde jeg ikke regnet med. By the way, guys, jeg har kæmpe packlog på den her account. Altså, bare kig på det her, ikke? Bare kig på det. Vent lidt. Vent. Altså, det er en rigtig god info, men jeg mener selvfølgelig det her. Går det ikke? Selvfølgelig det her. Okay. Det hjælper ikke at sige det. Det skal bare komme. Man skal mærke det. Man skal mærke det komme. Okay, nu tager vi det helt roligt. Alle sammen. Helt roligt. Går. Ja, sådan der. Helt roligt. Ja, sådan der. Helt roligt. Helt roligt. Se. Det er packlog. Boom! Fuck en god pakke. Det er packlog. Det er Maria Team of the Year. Cavani Man of the Match. I en pakke. Boom! Packlog. Det er hvad jeg siger. Det var da godt nok vanvittigt, mand. By the way, den her account, den har de vildeste spillere i hele verden. Bale. Du kan vise mig, hvad jeg får. Og sig mig, at jeg får en legend. Nej, det gjorde jeg ikke. Men vi Ronaldo. Ja, 90k, det er okay. Nå ja. Sådan der. Så kan vi. Yo. Okay, hvad får vi? Team of the Season. Flint.
Det jo pack virkede. Okay. Det gør det her. Okay, det er fint. Det er fint. Hvad var det? Team of the Season. Og det var håber. Det er fordi, han håber simpelthen, vi får noget godt. Så håber giver mig hans luck. Hans luck er godt. Hans luck er godt! Hvad sker der for mit packlock? Sidste pakke, så slutter vi den her pack-åbning. Den har simpelthen været vanvittig. Og undskyld, fordi vi ikke laver en klubtur. Og ja, det var packlock. Tag lige sidste. Det er farvelpakken. Og ja, tak fordi I så med i videoen. Hvis I kunne lide den, så smid et like. Og jeg vil se jer på banen. Bye bye.